Jeg har mistet træ her de sidste 10 minutter. Lige start. Det bliver en god dag. Vi er ved Olsbygård, Fisken for Leje, støtter Davids arrangement. Så meget før det her. Så prøver vi at gå live. Start lige der. Sådan der, så er vi på. Prøv at se, det er det, han er klar. Hej og velkommen til Fishing for Life. Som vi startede om, jamen vi skal have lidt live-video. Så I kan se blandt andet, hvad der foregår hernede. Nu skal I bare se her. Vi kan også lige gå lige på sådan her. Prøv lige at se. Super! Vi går ind. Vi skal lige have afspillet her. Der ligger lige telefonen. Så er vi klar. Så er der sprittet i det teltet. Nu skal I bare se. Som jeg sagde, næste gang jeg ser live, så var der sponsorater. Ikke alle sponsorater kommer som sagt med på aktionen. Der er jo her og nu aktioner, hvor man kan tage tingene med sig med det samme. Ligesom her, det er en af dem. Der sidder jo ikke så mange henne, de er jo nede og fiske. Der tror vi også, der har vi Jesper. Yes. Hvad så Jesper? Det er på vej. Hvad laver du?
Var det ikke til FD? Lover du? Var det ikke nemlig, at vi måtte... Den vil jeg godt have her. Vi starter lidt live-aktion, så hvis I gerne vil byde på tingene, må I lige række hånden op og sige, hvad I gerne vil byde på det. Vi starter med en mindstepris på Gordon P. Henriksens bog her. Der er opskrifter og fiskeoplevelser, og de gerne kan læse også en masse fede billeder i. Så det er helt fantastisk. En bog for alle. Så vi starter med 199 for den her bog. Hvad vil du gerne give? 199. Er der andre, der vil have en bog? Ram nu! Så er det en vinteraften derhjemme, ikke? 220. 240. Så kører vi specialpræsten, kun lavet til det der arrangement. Der findes to af hver af dem her. Dem der er her, og dem der er i den anden næste år. Så mindste bud er, 400 kroner. 450. 550. 500. 500. Det går til velgørenhed. 800 for one of a kind. Præsten gennemløber. 800. 20 of a kind. Fældt store af med. 850 for live. Så kører vi fish furniture til jeres jul. Til jeres herreværelse. Den simpelthen er sådan, at har ikke julen her. At du bare klikker julen ind, og drejer rundt, og så bliver den hængende her. Og der kan simpelthen sidde to på hver side. Så til de fleste, der burde det næsten være nok. Jeg ved godt, der er nogen her, der har nogen flere jul, men det er en start. Kan man sige. Og sammen med det, der kører der en gokker. En fiskegalje. Tak, en fiskegalje, tror jeg lige dem bruger der. Og super fedt. Stangholder.
der kan være tre stænger. Sådan der. Det er alle som håndlavet i Danmark. Er de bedste materialer, tror jeg. Så det er i hvert fald en dyr træsår, det kan jeg ikke lige se i hvert fald. Jeg er ikke så klog på det, men hvad skal vi starte? Hvad skal vi starte? 500 kroner. 500 kroner er givet. 600 er givet. 700 er givet. 800 er givet. Invitationen her til i dag, det er en stor fornøjelse at være her, og der er rigtig mange arrangementer i dag i forhold til Knæk Cancer i hele kommunen også. Jeg kommer lige fra Vestenbjerg, hvor der var nogle løb, der skulle sættes i gang. Martin var med deroppe og var med til at festegøre det rigtig meget i forhold til det. Og når vi nu siger kommunen, så vil jeg sige, at jeg er jo borgmester i Assens Kommune, hedder Søren Sten Andersen. Man må dog lige passere Middelfart Kommune, fordi den starter lige over i hegnet derovre, for at komme hertil. Men det har jeg en fin aftale med min gode nabokollega Johannes Lundsbrød om, og det skal nok gå en dag. Vi står i hvert fald i Assens Kommune nu her. Og så ved jeg ikke, om David, han har hvad kan man sige, inviteret en politiker til det her, fordi der er jo auktion i dag. Og det handler om overbudspolitik, og der findes jo noget, der hedder overbudspolitik blandt politikere i hvert fald. Så det skal jeg gerne være med til at sætte startskud i gang til, og så skal Martin nok få det båret videre i forhold til det. Og så er der jo forskellige coronarestriktioner, som I alle sammen er bekendt med, og som bliver strammet op senere i den næste uge. Blandt andet noget med nogle bobler, hvor jeg har hørt, at der er noget med, at man må være 10 mennesker i en social boble. Så stod vi lige herude før og tænkte sådan det sociale aspekt ind i det. Hvor mange svigermøder, det vil efterlade i Danmark, det er jo en katastrofe for dem, kan man sige, i forhold til, hvis de ikke føler sig inkluderet i den boble, man selv synes, man skal være en del af i hvert fald. Og det siger jeg også, fordi der skal også være plads til noget humør og noget sjov i dag. I forhold til, at det er en alvorlig sag med Knæk Cancer. Det er faktisk noget, der er cirka en tredjedel af alle danskere meget tæt på, der selv har i løbet af deres liv vil have og slås med. Men samtidig må man så også sige, at det er jo noget, der tager fat i hele humørspektret, kan man sige, i forhold til det. At gå igennem sådan noget og sådan et forløb, det synes jeg, man skal tænke over det også. Hvor der både er sorg, men så sandelig også håb i den anden ende. Og noget af det, der bliver samlet ind igennem det her Kræftens Bekæmpelse og Knæk Cancer, de mange millioner af midler, er noget, der går til noget forskning, således at det kan hjælpe fremtidige generationer til, at når man bliver ramt af kræft, så er det selvfølgelig en alvorlig sag, men noget, der er en langt større sandsynlig for at komme igennem, uden de største men, eller uden det mindste at miste livet af det, og komme om på den anden side. Og det er der mange, der prøver, og heldigvis flere, kan man sige, i forhold til ikke, at der er flere, der får det selvfølgelig, men i forhold til, at der er flere, der formår med den viden, man har i dag at komme igennem kræft. Og det er bare en kæmpe cadeau til alle jer, der er i gang med at være med til at arrangere de her arrangementer i Knæk Cancer. Og også sådan noget som det her i dag. Og det, men det der er mange, der siger til mig, det er, hvis de nu skulle gå bort før tid, så håber de ikke, at deres efterladte enkefrue, hun vil sælge deres fiskegrej til den pris, som de har bildt hende ind, at de har givet for det. For det ved I jo nok, men når man har en hobby, og man fortæller konen, med fiskestangen eller det der sæt alufælge på 18 tommer, de kostede, så var det ikke ret meget, det var faktisk et skigodt tilbud. Et fuldstændig lige så godt tilbud, som når hun køber en pels til 70.000, fordi den kostede 140. Det er jo lidt det tankesæt. Og det skal I jo tage med i dag i forhold til det her, fordi i dag, der har man undskyldning for at blære sig med, ja, jeg gav en overpris på det her fiskegrej. Ja, jeg gav dobbelt så meget, som I måske kan få os til i en butik under normale vilkår, hvor det ikke engang er på tilbud. Fordi at det går til noget godt. Og det er noget af det, David og Martin og alle de andre har gjort en rigtig stor indsats i. Og det kommer til at foregå under den fedeste stemning af i huset. Det er helt sikker på, fordi auktionarier, som står derovre, og han er lige der sammen med Vestenbjerg i dag, hvor han løftede stemningen for alle de gode borgere deroppe, der også, hvad kan man sige, gør noget rigtig meget godt i forhold til det her kræftforskning. Og derfor så skal jeg sige tak for ordet, og så vil jeg bare sige, at det er jo flyder med lækkerier, som velvillige sponsorer har givet væk uindnyttigt til den her sag. Det skal også lige sendes en kæmpe tak til alle de handlende rundt omkring og butiksejere og andre, der har givet de her ting og sat. Og jeg må simpelthen lige finde ud af, at det der, det var ikke det, jeg troede, det var. Det var en røgeovn. Det vil jeg bare sige.
Men flot ser den ud, og den er helt sikkert også en ting, der kan indbringe en god pris. Så herfra så skal jeg sige rigtig mange tak for opmærksomheden, og tak for, at I vil komme og bakke op med det her. Og så skal jeg give faklen videre til Martin, jeg tror nok, der skal slå hele processen her i gang, og det glæder jeg mig rigtig meget til at høre om på den anden side af det her, hvad det så har indbragt. Tak for ordet. Så må man tage det her af. Så er man fri. Nå, hej alle sammen. Jeg hedder Martin, og jeg er har været ude at fiske 2 gange. En gang var jeg skidefuld, og den anden gang der faldt jeg i vandet, så jeg aner ikke noget om fisk. Men jeg glæder mig. Jeg ved en hel masse om at snakke rigtig meget og rigtig længe. Så jeg tænker, vi nok skal få solgt en hel masse af alt det her. Meget til rødkålet her, som jeg tænker kan indbringe i hvert fald 2.500. Så det bliver godt. Vi skal have det sjovt. Vi skal have det dejligt. Og jeg tænker, hvis der er nogen herinde, der har lyst til at byde, så smider man en lap i vejret. Og ellers så online, så må I gerne alle sammen hjælpe med sådan ligesom at holde mig assure på, hvad der er budt. For det kommer til at foregå i kommentarfeltet. Ja. Et lysvær fra Starbo. Nej. En fiskestang. Sådan. Hvad kan du bøde? Det kan være, det er bedre at tage den som gissel. Jeg knækker den, hvis ikke byder 1.000. Nej. Så har du bare købt. Ja, præcis. 850 vil jeg gerne slutte den på. 850, kan vi få nogen ind på 850? Det er 825. Altså... 825. 850, kan vi få den 25 op? 850. 900 online, hvor er det godt. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan få den op på en tusse? Det vil altså være godt. Det er 1.000 kroner direkte til kampen imod kraft. Jack, tredje gang, 1.000 kroner. Den ryger til dig. En super fed stang, går jeg ud fra. De nikker herinde, alle de voksne. Så det, den er afsted til dig. Så skal vi have noget mere fiskepej. Hvad skal vi have? 50 også fint. Kan 50 kroner? 50 kroner, 50 kroner. Nogen højere? Nej. 50 kroner første gang. 50 kroner anden gang. 50 kroner tredje gang solgt til herren hernede. Husk at spritte den af. Altså fisken. Værsgo. Nå, vi skal lege mere. 500 kroner. 450 bud. 500 kroner. Kan vi få 500 kroner? Mine damer og herrer, vi vil gerne have 500 kroner. Det er så synd at komme med 450. 500 online. Kan vi få den op på 600? 600 kroner. 650 til Thomas første gang. 650 til Thomas anden gang. Og 650 til Thomas tredje gang. Og så laver vi lige det, der hedder en lille breaker, som er... Lad os sætte noget fedt til salg, ikke? Lad os smide en blæser, ny blæser, sponsoreret med en helvedes masse smukke cancerblomster på. Den er størrelse 52, det er cirka en mand på 95 kilo. Det er, ja. En smuk blæser, som jeg har haft på. Det vil sige, der er en lille duft af mig. Den kan ikke renses, medmindre I piller alle dem her og syr dem på igen, og det er et helvede. Men lad os tage den. Første bud på den her skal selvfølgelig være minimum 350 kroner, som er værdien for... Ja, 350. Har vi 500? 500 kroner? 1.000? Tredje gang solgt til undertegnet. Tak. Hvor meget? Så byder jeg 1.100. 1.100! 1.100! Jeg har ikke 1.100. 1.200 byder jeg. Første gang. Anden gang. Tredje gang solgt til undertegnet for 1.200. Vil I sende dem til de voksne? Jeg lægger det her ved siden af det her. Fedt! Jamen det er fint. Det er simpelthen fordi jeg har ikke anden jakke at tage hjem i, så jeg synes det er bedst. Og, ja. Er der 1.250? Jamen, så smider jeg 100 kroner mere i. Værsgo! 28! Ej ja! Se nu her! Må den ryge med? Mine damer og herrer! Hold nu fast! Sådan! Sådan!
Og 3.000. Vi vil have 3.200. Mine damer og herrer, det er den eneste ting, der har noget med rygning at gøre, der er i orden, når det handler om kræftens bekæmpelse. Kan vi få solgt et lille, bitte rygekammer her? Ja, jeg er ikke glad ved det. Jeg synes, noget til 10.000 skal i hvert fald gå for 6 eller 7, ikke? Er der nogen højere bud? 5.500? Nej. Martin, 5.000 anden gang. 5.500. Tredje gang solgt til Martin. Et røverkøb uden lige. En værdi af 10.000 kroner. Nå. Nu kommer en af de helt store showstopper i aften. Det er et sindssygt, sindssygt smukt maleri. Jeg ved ikke, om I har set det, men virkelig, virkelig, virkelig et smukt billede. Det skal vi have solgt, og jeg synes i hvert fald, det skal, sælges til 1.500 kroner. 1.500 kroner for et maleri, der går direkte. Der er et bud på 1.500. Der er et bud på 1.500, så vil jeg have 1.750. 1.750 kroner. Sådan. 350 kroner. 500 kroner bud. 550. Kan vi få 550? 550 kroner, mine damer og herrer. 550 bud hernede. Hvor er det godt. Hvad med derude på Facebook? Skal I nå at være med? Jeg vil gerne have 600 kroner. 600 kroner for det her smukke sølvhjerte lavet af Bajkjærgaard. Et fint lille ornament. 500 kroner. 550 vil jeg have. Kan vi få 550? 550. 550. Nej, 550. Hvad har vi på online? Vi vil have 550. Det her, det er gaven, der kan give dig et evigt lykkeligt ægteskab. Giver du den her til konen, så er hun bundet for evigt. Det er fantastisk. 550 kroner. Kan vi få 550 kroner? 550 kroner. Sidder der nogen dernede, der er lidt småforelsket i naboens datter eller noget der? Ja. David og Martin, så er vi nået til vejs ende på Fishing for Life 2020, hvis vi går. Hvad siger vi til dagen? Hård dag. Ja. Fed dag. Ja, det synes jeg. Det er gået godt. Lang dag. Ja. Træt i dag. Meget træt. Ja. Så det er gået rigtig fint. Der, jamen, folk har været glade, og vi har jo haft besøg af fangstgaranti, og vi har jo haft besøg af borgmesteren, og så kom han jo aktionæres over fra Vissebjerg A. Og Jesper skal lige være med. Har I glemt mig da? Hallo? Ja. Du er blevet givet væk til rygeovnen. Nå, ja. Det er mit hoved. Men jamen, jeg synes, det er gået fint. Ja, det er gået rigtig, rigtig godt faktisk. Ja. Ja, der er ikke helt overblik over det nu. Hvad var vi oppe på? Cirka 60? Ja, vi er over 60. Ja. Det kan vi godt sige. Kommer i hvert fald. Vi er over 60.000, så det er den vildeste rekord. Det, ja. Ja. Så det er flot. Det er mere end flot. Og det er på trods af coronatid, og der ikke har været så mange deltagere. Ja. Ja. Det er på trods af corona og ja. Så videre. Lige nok det. Så, og det kan vi jo selvfølgelig takke alle deltagerne for. Vi kan takke sponsorerne for det. Fordi det er allerhøjeste grad dem, der har været med til. Ellers er der ikke meget noget. Og løft det her. Ja. Så der skal være et kæmpe hjerteligt tak til alle dem, der har hjulpet os. På et endnu større arrangement næste år, uden corona. Håber vi. Ja, nu vi håber vi efteråret, er det slut, det lort. Ja, det håber vi. Så vi kan fylde teltet. Altså, vi havde jo et telt, der kunne have været 200 mennesker i. Ja. Og vi må sidde maks 50 derinde. Ikke? Det er jo helt vildt. Så vi satser på næste år, der kommer alle 200. Så. Ja. Så min kone ringte 4 gange. Super. Tak for denne gang.